Så skal vi nedad, Jacob. Hele vejen dernede samtidig. Ja. Jeg tror, okay. Du tager den ene fod og her. Jeg tager foden den der. Okay. Og så har jeg den anden her, okay? Og så har du den. Og hvad fanden skal jeg gøre? Skal jeg holde i dig, eller hvad? Ja. Og så holder du fast, og så... Nej, du holder om rebet, så holder jeg fast om den her. Jeg kan holde fast den her. Okay, nej, det kan jeg ikke. Jo, okay. Ja, det kan jeg ikke. Jo, okay. Nej, hallo, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Okay. Så... Hallo, for helvede. Så skal jeg sidde sådan her. Det kan jeg måske godt. Jamen, så hold den, put den i den handskerum her. Kan man? Kan den? Kan den det? Det tror jeg godt. Må du putte den ned her? Gør du Så vent den om. Shit. Nej. Jeg tager foden ud af den der. Det må den på dig, det vil godt. Nej, den anden vej. Jo, sådan der. Jo, sådan der. Ja. Hej. Tror du, den bliver der? Ja, så holder du oppe. Så skal jeg holde sådan her. Mit hoved! Fucking græn. Sådan der. Holde sådan der, og så... Okay. Hey, we're gonna die. We're gonna die. Okay. Hallo, den falder ud, seriøst. Det er en løgn. 100 på den falder ud. Jamen, så er det sjovt, nej. Ja, så er jeg med at trykke, vi bare gør sådan her. Mener du det? Ja. Okay. Okay. Der, nu! Nej, Oscar! 1, 2, 3! Okay. Jeg hænger i nowhere! Wow! Satan! Vi klarede det! Ja! Yes! Heck yeah! Oh yeah! Du moste min boller igen. Sorry. Succes! Lad os lige se den.